Man så får tilbud. Det er jo et tilbud at få de her scanninger, det er jo ikke noget krav. Men langt de fleste takker ja til det. Så får man tilbud om den her undersøgelse, som vi kalder en nakkefoldsscanning. Og det er simpelthen en screening for blandt andet Downs syndrom. Det er også rigtig mange andre syndromer, men det er oftest Downs, vi ser. Så det er den, der er lettest at finde. Det man så gør, det er, at det er sådan en kombination af 3 faktorer. Man tager kvindens alder, så tager man en blodprøve på kvinden, og så laver man en scanning af barnet. Fordi de her 3 faktorer til sammen, de ender så ud i en risikoudmåling, der hedder, du har 1-780 sandsynlighed for at få et barn med Downs syndrom. Så det, er jo, det i sig selv er jo ikke nogen garanti for, at du får det. Det er bare en risikovurdering, man får. Blodprøven, der undersøger man for nogle hormoner, der er oftest forekommet, som enten har meget høje eller meget lave værdier, hvis barnet kan have enten det vi kalder en neuralrørsdefekt, altså med rygmarven og alt det, der ligger herinde, kan være defekt, eller ved nogle af de her trisomier, som Downs syndrom er. Så ser man jo også, at jo ældre kvinden er, jo større sandsynlighed for at få et barn med Downs syndrom. Og så til sidst ved scanningen, der måler man så, når man har billedet af det her lille bitte foster, som jo virkelig ikke er særlig stort på det tidspunkt, så går man ind og måler nakkefolden, tykkelsen heromme. Fordi jo tykkere den er, jo større er sandsynligheden for, at der kan være noget galt. Så alle de her 3 tal, man så ligesom får ud kvindens alder, svaret på blodprøverne med hormonerne, og så tykkelsen nakkefolden, dem putter man ind i en maskine, og så siger den blub, og så munder den så ud i en risikovurdering.